Vi står herude foran Amalienborg, hvor Nick Hækkerup, nu tidligere justitsminister, kommer kørende lige om lidt. Det gør vi, fordi der er nogle verserende sager, som Nick Hækkerup slutter midt i. Altså sådan noget som fængsling af Lars Findsen og hele Mink-sagen. Og jeg vil bare være sikker på, at hvis det nu var, at der var nogle spørgsmål til Nick Hækkerup, at vi så ville kunne få fat i ham. Men det kunne godt være, at der var noget, som kun Nick Hækkerup vidste. Vil du ikke synes, det var federe at have fået afsluttet sådan noget som FE-sagen og Mink-sagen, hvor der nok kommer til at være nogle ubesvarede spørgsmål, som man jo meget oplagt kunne have stillet dig? Jo, jeg vil i det hele taget jo gerne have afsluttet sagerne, men i Justitsministeriet, i de fleste ministerier, men i særdeleshed i Justitsministeriet, der er det sådan, der vil altid være sager, der er hele tiden sager. Og på et eller andet tidspunkt, når der opstår en mulighed, som denne her med Bryggeriforeningen, så bliver man jo nødt til at... Kunne de have ventet? Var det dem, der pressede dig til, ligesom, at det skulle være nu? Nej, jeg er ikke blevet presset. Jeg har selv valgt at gøre det her. Hvis der er noget, der man kun kan få svar på hos dig, må vi så godt ringe til dig og spørge? I må altid gerne ringe. Har du tænkt dig at svare? Nu er jeg heldigvis ikke forpligtet til at tage telefonen i samme omfang mere. Ej, men kunne du finde på det? Det ved jeg faktisk ikke. Ej, Nick. Vi ringer altså alligevel. Tusind tak. Det har været en fornøjelse. Selv tak. Vi snakkes ved, Nick.